Dommen. En tilfældig går på gaden og bliver overfaldet af kriminel 2. Efter en kriminalitet bliver man selvfølgelig anholdt. En ny tilfældig går ned til sin bil ned i en parkeringskælder og bliver uden grund angrebet bagfra. Efter sådan en kriminalitet bliver man selvfølgelig også anholdt. Man bliver derefter ført for en dommer. Det hedder et grundlovsforhør. Det sker i retten. I retten tager de stilling til, om der skal føres sagen mod en. Hvis der skal man varetægtsfængsles, fordi retten mener, at man har intentioner om at begå kriminalitet igen eller ødelægge beviserne. Da man så er blevet varetægtsfængslet, venter man på at få sin dom. Man får dommen i retten hos en dommer, og så får man at vide, hvor lang tid man skal i fængsel. Nogle gange skal man direkte til fængslet eller samfundstjeneste. Andre gange får man at vide, hvornår man skal møde op. Når man så er i fængsel eller til samfundstjeneste for at afsone sin straf, er det muligt at komme ud lidt før eller få færre arbejdstimer, hvis man opfører sig ordentligt.